Hej og velkommen til Comedy Shots her i Raballer. Jeg har skrevet nogle spørgsmål ind på Facebook, Møbel Forum Byt, og vi vil prøve at lave de fleste tricks, som I har skrevet. Så ja, det vil vi gøre. Mor kaldet Scott til en heel rewind. Vi følger nemlig også med i løbehjul. Der er en, der kalder os til en front rock lip healen der. Den tager jeg. Ja, der er en, der kalder os Feeble Whip på en af de der rammer deroppe, så det vil vi lidt gerne gøre. Okay, der er en, der kalder os Bry. Her der er en, der kalder os til en double bar spin op af flyer, og der har vi fundet vores ven her, der gerne vil lave en double bar op af flyer. Jeg vil begynde bare spin op af flyer, han synes det ser fedt ud, så det går Philip. Han har skrevet 50-50 heel. Den tager vi begge. Den tager vi på. Okay. Så heel flat. Der står double heel. Roller whip. Tager du dem?